blev hotellet bygget. Ja, for der kommer ikke... Det der brændte i 1907. Ja, der har du hotellet. Og så kommer det der. Ja. Så det er samtidig. Ja, okay. Der var ingen rejsestil. Det var der der. Det er... Ja, det er... Det er nedfra, at han jo måtte komme ud på det. Det er gadeløgten. Nå ja, det der, det er sammen her. Og der har vi så hotellet det. Man kan se, at bygningen har den stadig den er op i dag. Ja, ja. Den har man jo sagtens kendt, den bygning. Prøv så at se til forudledningen. Ja, ja. Hvis der du kigger på nogle af billederne, der har vi det med. Ja. Mange af de fleste hus, der også i dag. Gør de det? Ja. Nej, det er sparekassen i dag. Ja. Og her har den det store torv. Det var der, hvor der banen kom på et tidspunkt. Den gik herover. Så kom ja. Så, nu er der så store torv. Ja, ja, ja. Så. Nå, så vi den. Nå, så den der var i skolen. Der er jo en gammel brugsjov.